Hej Dansk Industri. Vi er foreningsteamet. Ja, vi kommer allerede hos de førende foreninger og sammenslutninger af foreninger i Danmark. Og vi glæder os rigtig meget til at komme ud hos jer. Vi ses. Vi ses. Hej. Jeg hedder Jakob og er partner her i PwC. Jeg har et speciale inden for foreninger. Min rolle på Dansk Industri, det er at gøre jer glade inden for det her område. Vi har en bred erfaring, og jeg er med i vores fonde- og foreningsgruppe. Sammen med Henrik kommer til at underskrive de her mange regnskaber, I har. Min baggrund for det er ikke kun foreninger og fonde, men også min rolle som medlem af PwC's Global Industrial Manufacturing Board, hvor jeg har en bred indsigt i de forretningsområder, som Dansk Industri arbejder med. Hvis der er problemer, skal I række ud til mig. Sammen med Henrik vil jeg være med til at dække de generalforsamlinger og gennemgange af, det er. Og hvis der på nogen tidspunkt bliver behov for at række ud, så er jeg tilgængelig anytime. Jeg glæder mig rigtig meget til samarbejdet. Hej, jeg hedder Lene. Jeg er senior manager hos PwC og har været hos PwC i 18 år. Jeg har stor erfaring med projektstyring af lignende setup, blandt andet hos Landbrug og Fødevare, hvor jeg har været i nogle år på foreningsteamet. Jeg vægter nærvær meget højt, og jeg ser frem til, at vi sammen kan få skabt en god proces og komme i mål sammen. Jeg ser frem til at arbejde sammen med jer. Hej. Hej, jeg hedder Emil. Jeg har været i PwC i 5 år og kommer til at være en del af foreningsteamet. Jeg reviderer ca. 10 foreningsregnskaber årligt, hvor jeg igennem har en gennemgribende viden inden for de særskatteregler, der er for foreninger. Jeg har blandt andet hjulpet en kunde med at sikre, at de var korrekt registreret hos Skat og opnået flest mulige fradrag. Hej, jeg hedder Line. Jeg har været i PwC i 3 år, og jeg er udførende revisor på foreningsteamet. Det er mig, jeg vil møde til hverdag, og jeg vil tage jer i hånden, så vi sammen får en god proces, og vi kommer godt i mål med jeres revision. Og jeg glæder mig meget og ser frem til samarbejdet. Hej, mit navn er Dale. Jeg er uddannet Candidate og har været i PwC i 4 år. Det er mig, der kommer til at være den udførende revisor på jeres foreningsregnskaber, og jeg har også allerede erfaringer med andre foreninger fra Landbrug og Fødevare. Det er mig, der kommer til at møde ved kaffemaskinen og til hverdagen, og jeg glæder mig. Vi ses.